Så kom en tur ud i mosen her, og der er lige landet et par svaner herovre i søen lige over ved siden af. De letter nok igen på et tidspunkt, når vi begynder at fiske. Og så har min gode ven Ivan med, som også laver lidt YouTube. Jeg får ham til at skrive en kommentar nede i feltet. Så kan I gå ind og se nogle af de fiskevideoer, vi har lavet sammen, og han har også selv lavet nogle. Blandt andet, hvor vi har været herude i mosen fisk, hvor vi fangede en monsterarbor. Vi håber, at der er noget herude i dag, men det ser I jo i video. Så kom lige sådan en fætter her. Men den skal have sin frihed igen. Jeg afkroger den lige, og så ser I, at den får sin frihed. Så fik jeg afkroget den, og så skal den have lov til at få sin frihed igen. Så har vi en stik duber her igen. Tak for kampen. Ja, så var der lige lidt tekniske problemer, og vupti, så kommer der lige sådan en, fandme næsten man til størrelse. Min kammerat med, som er ved at skifte til noget andet derovre. Og vi prøver at se, om vi ikke kan fange noget mere, men det ser I jo i videoen. Vi ser, om du ikke kan fange. Den fejlede bare på en helt anden måde. Jeg troede først, det var noget. Det kan være, at vi lige skal prøve at kaste derover en gang mere, og se om der er en tredje en, der tænker, haps. Hold da kæft, men. Det er den store, den anden, det var ikke den store. Jeg kan godt se forskel. Ja. Jeg kan se herfra, det er den store. Hvad? Hvad siger du? Men nu skal du ikke være efter. Hvad? Prøv lige se en fætter, der kommer her. Den er jo gigante. Vi afkroger den lige.
altså en at nappe derude. Det bliver altså lige nødt til at prøve at se, om den bliver givet. Når du... Hold da op. Det kan du da lige finde med dig. Det var vores fangst i dag. Og det blev til 3 til Ivan og 3 til mig. Og det gik som det nu gjorde. Vi fik fanget lidt. Det var det vigtigste. Og vi fik hygget, som var det aller vigtigste. Og husk at like og kommentar. Lave en kommentar, hvis I har lyst til det. Og så abonner. Det vil jeg sætte pris på. Vi ses i en anden video. Hej hej.